Hej alle sammen, det her er en venindetag, og vi blev spurgt ind på Formspring og på min hjemmeside, om vi vil lave en venindetag, og det vil vi selvfølgelig gerne. Folk har spurgt, fordi de ved, at vi er rigtig tætte og sådan ting, men vi er altså ikke bedste veninder. Nej. Men alligevel synes jeg bare, at vi har et eller andet specielt. Vi er søstre. Ja, det er virkelig bare utroligt. Ja. Og så har vi fået nogle spørgsmål af en masse anonyme mennesker, som ikke vil vise os navn. Men det er også lige meget, hvordan vi svarer på. Og det er ret almindelige venindetag-spørgsmål. Det er bare sådan, det er standard. Så ja, vi starter med, hvad er hendes livret? Og hendes det er sushi. Og hendes det er sushi. Hvad er hendes... Hvad? Hvad er hendes hobby? Hendes hobby det er at danse og ride. Og hendes det er sang. Hvad hedder hendes kæledyr? Hendes det hedder Kenzo Anton. Hendes hedder Bettevis. Der var den. Der var den. Hvad er hendes yndlingsfarve? Hendes er rød. Hendes det er pink. Bing. Og hvad hedder hendes? Nej. Nej. Hvornår har hun fødselsdag? Hun er fødselsdag den 13. november. Hun har fødselsdag den 19. marts. Hvad hedder hendes søskende? Nej. De hedder Victor og Mads. Og ja, så har jeg sådan en masse halvsøskende, men det er vigtigt, der er så mange. Det er for meget. Ja. Så har vi Bebse, og Kalle, og Kasper, og Amanda. Ja, stor familie. Ja, det er det. Og så har vi yndlingsmakeup-mærke. Hendes det er Mac. Hendes det er Mac. Det er Mac, we love Mac. Ja, virkelig. Hvad er hendes yndlingsfilm? Vi er meget enige om slags film, og det er Twilight. Twilight det er det bedste. Ja, virkelig. Seriously. Lækre mennesker. Og så har vi også en med serier, og det er bare The Vampire Diaries, ikke? Og Gossip Girl og sådan noget. Ja. Det er rigtig godt. Det er smukt. Oh ja. Hvad er hendes yndlingsfag? Hendes yndlingsfag, det er dansk. Men det er det ikke. Nej, for jeg kan jeg tænkte lidt over det faktisk, og jeg kunne faktisk ikke finde ud af, hvad det var. Du kan rigtig godt lide engelsk, skal vi ikke bare sige det? Jo. Vi kan rigtig godt lide engelsk. Ja, begge to. Ja. Så det er det. Har hun et crush på nogen? Det tror jeg, jeg talte lidt tidligere, skal. Har hun et crush på nogen? Ja. Det har jeg også. Det har man altid, tror jeg. Ja, det er bare noget, man skal igennem. Ja. Det er dig, ikke? Er hun konfirmeret eller non-konfirmeret? Vi er konfirmeret. Hvis hun ikke skulle høre det, så er det konfirmeret. Ja. Vi kan godt lide at gå op i de høje toner. Det er noget internt. Det er bare noget whatever, internt. Det er godt. Find ud af det senere. Ja. Hvor mødte vi hinanden? Skole. Det er faktisk meget godt. Nogle gange kan man godt blive glad for skole, men det er kun for menneskerne. Ja, det er faktisk kun i frikvarteren. I timerne tænker man bare, oh my god, nej, lad kill yourself, ikke? Men nu sidder vi faktisk ved siden af hinanden her i starten af skoleåret. Ja, og det er godt. Hvilket er så nice. Det er super det er så grineren. Hvor længe er det siden? Det er 2,5 år. 2,5 år. Altså det er rigtig 2, fordi vi mødte hinanden i 7. Eller mødte hinanden i 7. Og nu går vi i 9. Det er 2 år, men vi snakkede også inden sommerferien og i sommerferien, så det er 2,5 år. Ja, det er sådan cirka. Men for os er det mange år, så det er ikke ja, virkelig. Altså, vi har haft så meget, ikke? Ja. Hvad er vores bedste minde? Alt. Ja, Tivoli, sommerferier, strand, Jeg tror ikke, vi har tid til at sige alt, fordi at bare... Så logger I ud af YouTube og synes ikke, det er sjovt længere. Nej. Vi har rigtig mange minder sammen. Hver gang vi er sammen, så er det bare som et nyt minde, som vi skriver ned i en bog, som vi ikke har, men det er et minde. Ja, det er virkelig, det sætter sig ind i hjertet. Ja. Det er virkelig... Det. Og så har vi... Hvad er en yndlingsfilm? Nej, den har jeg. Nej, den har den faktisk haft. Gud, så har de skrevet den 2 gange. Fail! Nå. Vi har fået den flere gange, tror jeg. Det er det. Musik. Hvad for slags musik hører du? Nej, det ved jeg godt. Hun hører pop. Det gør du virkelig også. Ja, vi elsker pop. Men hun hører mest noget Jamilian og Beyoncé og Rihanna. Ja. Du hører sådan noget Rihanna, Beyoncé, Pitbull. Yes, I do. Hvad er hendes yndlingsland? Hendes yndlingsland er Thailand. Og det er USA. USA, yes, det er rigtigt. Og vores interne... Nej, hvilken årstid vi bedst kan lide? Det er sommer. Så meget sommer. Altså hvis vi kørte det, så var det sommer. Og så har vi vores interne joke. Vi startede i 7. klasse, for der mødte vi hinanden. Det var der, det hele begyndte ligesom. Det der, altså os, ikke? Det var der alle. Det var der alle var sådan, wow. Ja. Hvis du så 7. Vi startede i 7.
med sådan noget, din syge muffin, og altså alt med syge Ja. og sådan noget. Og så Alt man kunne sætte sammen med syge, det skulle bare ind, og så skulle det bare siges. Lige meget hvornår. Ja. Og hvem og hvad det var. Ja. Og så i 8. var det lidt sådan noget med din lederlort. Der var det lidt hårdere, men det er også fordi, det er noget, nu er vi siger, i 8. klasse, nu kan vi ligesom godt sige sådan lidt. ja, det er noget, vi siger til hinanden, ikke til andre, men det kommer Nej. til bitches, men altså. Ja, det Og så i 9. har vi noget jysk. Vi siger ikke, hvad det er. Jo, kom. Nej, det gør vi ikke. Nå, okay. Super. Der vil gå med til noget jysk, og ja. Men tusind tak, fordi I kiggede Nej, med. ved du hvad vi også Jeg har? tror, de henter os nu, vi skal i byen. Nå, ja, vi skal i byen. Vi smutter. Vi smutter. Skriv eller like, hvis der er noget, vi synes, vi skal lave i næste video, eller Ja. like. Whatever, just do it. Ja. God weekend. God weekend.